Hej. I denne video vil jeg vise, hvordan du kan bruge produktskabeloner i Gearset TradeSync, og hvordan du kan spare noget tid på dine produktoprettelser. I det her konkrete tilfælde har jeg oprettet en liter letmælk, og nu står jeg over for at skulle oprette 3 andre varianter, som har samme dimensioner og samme vægt. Og derfor vil jeg gerne genbruge nogle af de informationer, som jeg allerede har angivet på den her letmælk. Jeg laver en skabelon ved at markere produktet herude til venstre, og trykke på skabeloner, ny skabelon fra udvalgte. Herefter skal jeg definere et navn for min skabelon. Jeg kalder den for 1 liter mælk. Og trykker opret skabelon. Så kommer jeg ind i et skabelonskærmbillede. Det der er smart at gøre i skabelonen, det er at man fjerner de informationer, som er forskellige, når man skal oprette de næste varianter. Det vil sige sådan noget som intern varenummer, altså leverandørvarenummer, næringsværdier, ingrediensliste og varens navn. De informationer fjerner jeg nu fra skabelonen. Intern varenummer, altså leverandørvarenummer, fjerner jeg fra fanen basisoplysninger. Her. Næringsværdierne fjerner jeg fra fanen ernæringsinformation. Ingredienslisten fjerner jeg fra fanen mad og drikkevarer ingredienser. Jeg beholder sprogkoden, så kommer der en fejl frem, når jeg opretter produktet. Og til sidst fjerner jeg varens navn nede i produktbeskrivelse, da den jo også er forskellig fra gang til gang. Sådan. Gem. Nu skal jeg så oprette min næste variant, altså en sødmælk, ud fra denne skabelon. Jeg trykker på nyt produkt for skabelon heroppe i højre hjørne. Og så går selve produktoprettelsen i gang på den næste mælk i denne serie. Jeg sætter stregkoden ind og definerer, at det er til Danmark, og trykker næste, og trykker næste, og bekræfter oprettelsen. Og så er selve oprettelsen på den næste mælk i den her serie gået i gang.